sammen, og velkommen til den her video, som i dag bliver mit sommerhaul part 1. Og det er fordi, jeg har valgt at dele den op i to, fordi hvis nu det blev for langt. Det er faktisk kun make-up relateret ting på den måde, jeg har. Den første video her bliver lidt blandet, som jeg har fra Magasin af. Jeg har fået The Body Shop, Sephora og MAC og alt det der. Og part 2, det bliver de ting, jeg købte i normalt, da jeg var i Jylland. Og dem glæder mig mega meget til at vise jer. Men jeg synes bare, vi skal starte med denne her video. Først, jeg lige kan vise, er, at da jeg var lille, der valgte at købe det her makeup pad, som Christine Slotter snakkede så meget om. Og jeg valgte at købe med dem, der var med mandel og honning. Og jeg har brugt nogle af dem. Jeg brugte dem, da jeg var i Egypten. Jeg kan rigtig godt lide dem her. De kostede vist omkring 25, tror jeg. Og jeg ved ikke, om jeg kunne få på at købe dem igen. De var rigtig gode, men jeg synes ikke, det er noget af det vilde. Så synes jeg helt klart, at jeg har brugt noget bedre. Men dem har jeg i hvert fald købt som noget, jeg har købt. Jeg har også lige to random ting her, som jeg har købt i Bilka. Og jeg har købt to af de her Labello Footshine. Og nu har jeg fem af dem, tror jeg. Jeg tror, det er alle dem, man kan få. Men jeg har købt den i Strawberry, og jeg har købt den i Peach. Og jeg kan rigtig godt lide dem her. Jeg elsker Labello slæbepomader. Det synes jeg helt klart er nogle af de bedste. Så jeg er rigtig glad for dem her, at du kan købe dem sådan til 20 kroner eller sådan noget. Så det er mega fedt, fordi jeg elsker dem. Jeg har også været i Matas. Og jeg det første, som det første har købt de her vådservietter uden parfume, aloe vera, ekstra bløde, kraftig kvalitet, 100 styks. Og det kostede 10 kroner, så jeg tænkte, jeg kan altid bruge de her servietter, for jeg bruger dem også tit, når jeg bare lige skal tørre overflade af, eller jeg skal tørre mine hænder af for et swatch eller sådan noget. Så bruger jeg dem her, så ja, de er helt fine, og det kostede en 10, og så hvad kan man sige? Så har jeg været i Matas også, ja, selvfølgelig, hvor jeg har købt den her mascara fra Maybelline. Jeg ved ikke, hvad den hedder. Lingan Definition og sådan noget. Christine Slotter også snakker om den her. Og den minder rigtig meget om min Gush. Hvad fanden hed det? Idealer, som jeg også har snakket meget om. Så jeg valgte at købe den. Den var på tilbud til 80 kroner eller sådan noget. Jeg har også taget mig sammen til endelig at købe nogle neglelakker. Og jeg har købt to fra L'Oréal Paris. Jeg har købt den her peachy farve, som hedder Sex on the Peach. Som er virkelig smuk, og de koster sådan 40 kroner. Og jeg har endelig købt en topcoat, og jeg har aldrig haft en topcoat før. Jeg synes, at L'Oréal's neglelakker er super gode for, at de koster 40 kroner. Den er så meget lille. Jeg har brugt den her en gang, og den er sådan allerede her. Men for 40 kroner, så synes jeg sgu, det er fint. Og, ja. Jeg er rigtig glad for dem. Jeg købte også noget, da vi var på færgen i Tyskland, som det eneste. Og jeg har købt mig en Chanel lipgloss. Og det er det første produkt, jeg har fra Chanel af. Og jeg købte deres lipgloss, fordi jeg var ikke rigtig sikker på, hvad jeg skulle købe. Og de koster sådan 180 for til i Danmark. Eller herhjemme koster de vist 200 eller andet. Og den er så lækker. Altså, man, det er den mærke, og jeg købte den i farven 131. Så jeg er virkelig glad for den, og jeg glæder mig rigtig meget til at få den brugt. Og jeg elsker bare den her lille Chanel-ting, som jeg pakker den ind i. Jeg har også været i Magasin, og det første, jeg købte, det er tre ting fra MAC af. Jeg får også en røvkedelig grim pose. Men jeg har også købt en lipgloss fra MAC af. Jeg er blevet meget vild med lipgloss, så jeg går så tit med det. Men jeg synes, det er flot, og jeg kan godt lide den. Og den her, den hedder Baby Sparkle, tror jeg den hedder. Den ser sådan her og virkelig smuk. Lyserød med glimmer i. Og som MAC's læbestifter, dufter den her virkelig godt. Forhold til den her og Chanel, det er, at den her den er lidt klistret. Det er lidt synd, men jeg kan godt lide at lide den alligevel. Og se, sådan kostede. Den kostede 180 kroner. Så yes, den er rigtig glad. Oh, for satan, den er glad for. Jeg har også købt endelig en ny MAC Paint Pot, og jeg har købt den i Bare Study, som også er en meget omtalt Paint Pot. Og den ser sådan her ud. Den er sådan en meget... I forhold til Painterly, så er den her lidt mere shiny og har glimmer i stykker i. Jeg kan lidt bedre lide Painterly. Hedder den der? Painterly? Det tror jeg. Jeg kan bedre lide den anden, men jeg er rigtig glad for den her. Jeg glæder mig rigtig meget til at komme i gang, men jeg har kun prøvet den én gang. Men jeg glæder mig rigtig meget, og de koster 165, gør jeg det? Jeg tror det. Det sidste, jeg købte i MAC, er en foundation, og jeg har glædet mig rigtig meget til at prøve den her. Min den er i NC20. Den ser sådan her ud, og det er Moisturizing SPF 15 Foundation, og den har SPF 15 i. Jeg gik bare ind til den og sagde, at jeg ikke skulle have en særlig dækkende foundation, og jeg troede faktisk, at de ville give mig, eller prøve MAC's, hvad hedder den, Face & Body Foundation.
Men hun valgte den her, og den er virkelig pæn, så jeg tænkte, ej, jeg tager bare den her, så kan jeg altid prøve den anden. Den kostede... Hvad koster den? Ah! 295 kroner. Så den er rigtig sød, og jeg glæder mig til at lære den lidt bedre at kende, fordi jeg har kun brugt den sådan en eller to gange. Men jeg har ikke hørt så meget snak om den her, så jeg glæder mig rigtig meget til at teste den og se, hvordan den virker. Det andet, jeg købte inde i magasin, er noget fra Youngblood. Og jeg har aldrig prøvet noget fra Youngblood af. De havde det her lille sæt på tilbud til 276 kroner, og det kostede før sådan, ja, 395, næsten 400 kroner. Og jeg har været så glad. Jeg har været så spændt, og jeg har ikke prøvet noget der endnu. Og I må rigtig gerne lige sige til, hvis I vil have sådan et første ting, det har jeg aldrig lavet før. Sådan en first impression. Men det er bare fordi, jeg er så excited over det her, jeg slet ikke kan. Men I må meget gerne skrive, hvis I vil have det, fordi jeg gider ikke lave det, så er nogen, der gider se det. Men det her sæt, det indeholder Youngblood's Light Setting Powder. Og så indeholder den dens foundation, og der er to af dem, og det er nok fordi, det er forskellige farver. Den her, den er ivory, og den er neutral. Så er der deres transferløs puder, og der er en blush. Og så er der også en kabukibuste. Og ja, jeg er super, super taknemmelig. Jeg er så glad, og jeg glæder mig så meget til at teste det her, fordi det, jeg har hørt så meget godt om Youngblood, og jeg har aldrig prøvet noget derfra, så jeg er mega, mega excited over det her. Jeg har også fået handlet ret meget i The Body Shop, og det, ja, det ved jeg hvorfor. Jeg kan rigtig godt lide The Body Shop, og det har sådan først på noget nu, så jeg har købt nogle ting derfra. Det første, jeg har købt, er deres Body Shop med pink grapefrugt. Og jeg har brugt rigtig meget i den, og den er desværre også kunne stykke hernede. Jeg havde den med på ferie, jeg viste den faktisk ikke min pakke med mig video, da jeg først lagde den ned efter. Men denne her, den er fantastisk. Den har været min lifesaver på ferien. Det her, det er en body lotion på en måde. Den her, den er meget tynd i konsistensen, og den er rigtig dejlig at putte på huden, fordi den er så tynd. Den har sådan en meget varm følelse, når man popper den på. Og damen siger også til mig inde i butikken, at den er rigtig god, hvis det bliver rød. Hvis I kan se det, så er det ikke fordi, jeg er brun efter ferie. Og det er fordi, jeg bliver ikke brun. Jeg bliver rød, da jeg er rimelig bleg. Så jeg har brugt den her sygt meget, da jeg også skaller rigtig meget her. Så den er virkelig god. Og jeg vil rigtig gerne have en ny en allerede. Den koster 129 kroner. Og jeg synes, den er fantastisk. Det er noget, jeg elsker den. Også deres tre små ting fra tag tre, betal for to. Og det første, jeg købt, er deres honning. Hvad hedder sådan en skrub? Det står ikke på den, men jeg har... Jeg har aldrig prøvet deres skrub, og jeg glæder mig rigtig meget til at prøve den her. Honning er ikke, fordi det er min elsker den duft, men den eneste, der bare var sådan et... kostede hvad? 40 kroner, tror jeg. Og så valgte jeg to deres body butter, og det er fordi, jeg kunne ikke bestemme mig, hvad jeg skulle købe stor, og jeg tænkte bare, at jeg tager en lille en. Jeg har købt deres mango, som dufter ekstremt godt, og hvis jeg skulle købe en ny af de her body soap, så bliver det helt klart i mango, fordi den er så god. Skal du dufte ind? Så god. Puh, jeg elsker den. Og jeg købte også deres grapefrugt, der også elsker den. Det dufter virkelig godt, at de koster sådan 80 kroner og sådan noget, fordi de har kostet vist 40 eller 50. Og så fik jeg vist den her med gratis. Så det var rigtig godt, hvis man lige vil prøve det af. Så jeg også købte Body Shop's mango. mango. Håndcreme. Og de er super søde, de her. De koster 40 kroner, og jamen, jeg synes, den er virkelig sød. Jeg skal så meget ud af flere af dem, da de er rigtig gode til lige at have med i tasken. Og de ser sådan rigtig professionelt ud, synes jeg. Og ja, som sagt, jeg elsker mango. Så den har jeg valgt at købe. Ting, jeg har valgt, der har været lidt uartig. Jeg har nemlig købt to hele body butters. Og det første er den, der er i Passion Fruit. Og den kostede 85 kroner på tilbud. Og den har vist været sådan lidt limited edition, og så jeg tænkte, ej, jeg tager den her. I stedet for at gå ud og købe en af dem her, som jeg altid kan købe, så købte jeg en limited edition. Og det har jeg også gjort med en anden, fordi jeg har købt Raspberry, som også er limited edition. Som dufter virkelig godt, og den koster så 100. Jeg har sådan et rabatkort, så jeg tror, den koster 140 for mig. Men jeg elsker The Body Butter, Body Butter. De er virkelig gode, og nu har jeg rigtig mange, så det er ikke så godt. Men jeg glæder mig rigtig meget til at prøve det her, inden jeg kommer i gang, så ja. Så har jeg været i Sephora, og ja, love it. Det er faktisk det, jeg har købt snakker også om, at jeg har købt en ny Gimme Brow for Benefit af, og jeg elsker bare den her. Koster 165 kroner, tror jeg. Nej, den koster ikke det. Stop, vent. Den koster 190. Ah, nå, den har jeg valgt at købe.
Så har jeg valgt at købe en nude eyeliner fra Sephora, som koster 60 kroner. Jeg ved ikke, hvad farven er. Jo, nej, 07. Den ser sådan ud. Den er bare meget nude, man kan ikke rigtig se den. Det ved jeg ikke, man kan. Men jeg har valgt at købe den, fordi jeg har hørt rigtig godt om Sephora's eyeliner. Og jeg har godt tænkt mig nude eyeliner, fordi det har jeg heller ikke. Så har jeg købt en brow pencil, som ser sådan her ud. Det er fra Sephora's egen linje, og det er desværre gået af, det der, så man kan ikke se, hvad den hedder. Men det er bare deres, de har kun tre farver, tror jeg det er, i deres eyeliner til øjenbrynene. Den her, den er fantastisk. Jeg har sådan troet, at jeg skulle gå fra sådan en her, fordi at det er ikke mig. Jeg bruger mest puder eller den for Benefit af, men den her, den er fantastisk. Og den kostede også 60 kroner, hvilket er mega billigt for sådan en her. Så den her er super glad for. Det sidste, jeg har valgt at købe, er også noget for Benefit af, og det er deres Hide Bean, som er deres highlighter, og den vil jeg have så lang tid. Jeg er nemlig blevet ekstremt glad for at highlight all over the place. Og den ser sådan her ud, ligner en lille nylak form. Sådan her, og den er super smuk. Det er en af de smukkeste highlighter. Den er næsten smukkere end Max, synes jeg. Så lige prøve at tørre den ud her. Swatchen her. Kan I se den? Nej, jeg kan ikke se den. Ej, den er så smuk. Jeg glæder mig så meget til at prøve den her. Den koster 205, hvilket også er lidt dyrt, men det er Benefit, og det ved vi, men love it. Det er sidste sted, jeg lige vil vise her, det er fordi, at jeg var i lufthavnen, og der har jeg været i Victoria's Secret. Ah, jeg elsker det. Jeg fik to poser, hvilket er fab, fordi jeg elsker Victoria's Secret. Men jeg har købt to ting inde i Victoria's Secret af, og det er to af de her. Så sådan her ud. Jeg købte ikke nogen af de her, da jeg var i London af, fordi jeg var rigtig dum. Så jeg købte to af dem nu. Og det er bare, hvor der er seks ting. Der er tre body lotion, og så er der... Body lotion hedder det? Jo, body lotion. Og så er der tre af de der fragments mix mist, tror jeg det hedder. Jeg har købt dem her, hvor der er Coco Passion i, som jeg hørte så godt om fra Samantha, som jeg følger på YouTube af. Så har den noget Amber Romance og Vanilla. Live og sådan noget. Og ja, så har jeg også købt den, der ser sådan her ud. Og den hedder Love Spell Pure. Hedder ikke noget? Seduction, tror jeg det er. Og Sugar Shock af Flirt. Den her Pure Seduction, den er så god. Jeg elsker den. Og jeg glæder mig rigtig meget til at bruge de her. De er rigtig gode at bare lige have med i skolen, hvis du lige skal dufte af et eller andet. Og de koster 140 kroner på tilbud. Koster rigtig 200, så det var rigtig fedt, at jeg endelig fik købt nogle af de her. Der er så mange, der snakker om dem, og jeg har ikke fået taget mig sammen til det, så... Eller taget mig sammen, da jeg var i London, der var sådan lidt, ah, det er lige meget. Men nej, det var det ikke. Jeg er rigtig glad for de her, og jeg glæder mig rigtig meget til at skulle dufte rigtig dejligt. Det var faktisk alt for det haul. Jeg håber, I har nydt det. Jeg håber, I vil se med på part 20. Men lige til sidst, så har jeg faktisk en lille spændende ting, som jeg lige hurtigt skal finde 2 seconds. Fordi jeg har faktisk en lille bitte giveaway til den her video. Og det er fordi, at som sagt, så er jeg blevet rigtig glad for det Body Shop af, så jeg tænkte, at jeg vil lige købe nogle små goodies til jer derude. Og det første, I kan vinde, det er deres body butter i mango, som jeg har snakket om lige før, og jeg elsker det. Så kan I vinde den her The Body Shop Strawberry, som er en body lotion, og dufter virkelig godt. Så kan I vinde den her The Body Shop Shower Gel med honning. Og I kan vinde en The Body Shop Hand Cleansing Gel, som er en pink grapefrugt. Og så kan I vinde to af de her små prøver, som også er en grapefrugt, fordi jeg elsker grapefrugt. Den ene er en body lotion, og den anden er en body butter, som er sådan to små prøver, der står bag i her, og hvad for en der er en body lotion. Men det var faktisk lige det, I kunne vinde. Jeg håber selvfølgelig, at I vil deltage i den her giveaway. I skal bare like den her video, være abonnent på min kanal. Skriv ned i kommentaren, hvilken duft I bedst kan lide for det Body Shop af, fordi det vil jeg rigtig gerne vide. Og så skal I faktisk bare gøre det. Jeg ved ikke, hvornår jeg kommer til at trække vinderne, måske om 2 ugers tid. Men jeg håber rigtig meget, I vil være med i den. Og I har det rigtig godt derude. Stay tuned til part 20, som jeg håber, I vil følge med i. Så ja. Og husk at følge mig på Instagram, det vil stå lige her. Så håber jeg, at I alle sammen har det rigtig godt derude. Hej hej!